i tonerne der. Så går man her rundt igen på den gamle gangsti. Ned mod det gamle ismejeri. Ja, her har jeg godt nok gået mange gange, det må jeg sige. Ned på et job, ned hvor man tjener sin løn. Ak ja, det er den allersidste dag. Nu skal nøglen drejes rundt. Kunder er der ingen af længere. Næh, kolonialvarerne, de skal samles under et tag. Sagosuppen skulle jo nødt blive kold. Talai. Supermarked. Det er det nye, ja. Den gamle ismejerier, dem er der ikke plads til længere. Åh, jeg kan huske så tydeligt. Fru Pedersen kom ned for at hente sin syrnede fløde. Næh, den almindelige fløde, den brød hun sig ikke om. Sagosuppen skulle jo nødt blive kold. Nu er det så den allersidste dag på det gamle ismejeri. Jeg husker, hvordan det var under krigen. Ja, der var der sandelig ikke noget, der manglede. Når man arbejdede på et ismejeri, så havde man jo altid adgang til mælk. Folk, de måtte komme med deres rationeringsmærker. Men sådan var det ikke, når man selv arbejdede der, så vi havde altid smør og fløde nok. Sagosuppen skulle nødt blive kold. Wow. Virkelig godt.